kender bare lidt til filmens historie. Et stort navn med et stort indhold. For andre er hun i dag et gådefuldt begreb. Man ved, hun var nogen, men hvem og hvad? Asta Nielsen var filmens første suveræne kunstnerinde. Dens første store stjerne, og den der som ingen før eller siden beherskede dens visuelle sprog. Den store franske digter Apollinaire skrev: Det var en almindelig aften i Paris, 1910. Man satte sig ind i en lille biograf. Her så man for første gang Asta Nielsen. Den næste dag lå hendes skygge over hele Paris. Filmen var afgrunden, og Asta Nielsens partner var Poul Reumert. Så 50 år senere i Poul Reumerts hjem. Ja. Afgrunden blev jo et vendepunkt i filmens historie. Ja, det sagde og skrev man jo. Men det morsomme ved det var jo, altså hverken var Urban Gads eller min mening at forbedre filmen. Den interesserede os slet ikke på det tidspunkt. Nej, vi havde kun det enkelte mål at vise danske teaterdirektører, hvilke roller jeg kunne og burde spille. Ja. De havde mildest talt også forsømt dem i 8 år. Ja, netop. Men vores mål, det mislykkedes komplet. Ja, min succes blev herhjemme betragtet som et fuldkommen tilfælde. Ja, men udlandet så gudskelov anderledes på det. Ja. Ja, det varede jo ikke ret længe, før jeg fik et tilbud fra Frankrig og Amerika og Tyskland. Ja. Og da jeg under indspillingen på afgrunden havde set, hvilke muligheder der lå i filmen i de rette hænder, så havde jeg fået interesse og skrev kontrakt med Berlin. Og dermed forlod jeg altså Dansk Teater. Og Urban Gad fulgte jo med dem. Hvor I bestod egentlig hans særlige talent? Ja, han viste jo lige fra starten en mærkelig sans for at kunne vurdere mine evner. Ja. Det så vi jo allerede i afgrunden. Ja. Og så var der jo det, han havde kultur. Ja. Og det var filmen jo ikke ligefrem forventet med dengang. Ikke meget. Nej. Nå, men jeg må dog sandheden tro tilstå, at hans manuskripter, de var det luftige. Ja, i hvert fald for mit vedkommende. Det bestod i, at man lavede et kaneva, som lige var påbegyndt. Det lavede man foran mig. Og så kunne jeg udfylde det ganske uden hjælp og fuldkommen, som jeg havde lyst til. Ja. Jeg husker navnlig et manuskript, hvor i der stod:
Barnet dør, Astas hovedscene. Resten blev overladt til mig. Jeg husker jo ganske tydeligt, at deres lille datter spillede en rolle, Ja. en hel rolle sammen med dem Ja. i afgrunden. Ja. Jeg fremstillede jo en musiklærerinde, Ja. og hun var min elev. Må jeg spørge, fandt de dengang, at overgangen fra teater til stumfilm var særlig vanskelig? Nej, slet ikke til at begynde med. Jeg husker, vi talte jo dengang. Ja, Ja. det gjorde. Nej, det var først langt senere, da jeg forsøgte på at skabe det stumme sprog. At vise tanker og stemninger uden ord. Med andre ord, gøre ånden synlig. Der først forstod jeg svælget imellem teater og film. Men jeg følte nu også, at jeg havde valgt den sværeste part. Ja. Det var nemlig Ja. Ja, det var det. Ja. Selv forsøg. Men det forøgede kun min kærlighed til filmen. Min største lystspilsucces blev Den lille engel. Slutscenen er bare glædernes maske, hvor i jeg spillede en morderske.
De første år i Berlin indspillede jeg 8 film om året med 8 vidt forskellige opgaver for mig. Lystspil vekslede med tragedier, verdensdamer med forhutlede stakler, blinde bag et instituts mure med fyrige spanierinder, teaterprimadonnaer med sigøjnersker, gadens piger med tragiske mødre, unge forelskede piger med fordrukne vrag, eventyrsker med vejsenhusbørn. Ja, jeg tror simpelthen ikke, at jeg kunne nævne ret mange skæbner og karakterer, som det ikke faldt i min lod at fremstille. Der blev skrevet bøger og digte om Asta Nielsen. Komponister fra mange lande komponerede til hende. Georg Brandes siger her, alle kender Astas skønhed. Ja. Hun er en fuldblodsrose, en mosrose. Alle kender hendes udtryksfulde øjne, hendes spændstighed, hendes forvandlingsevne, den verdensberømmelse hun nyder. Tog jeg morgenrødens vinger og drog til det yderste hav, også der vil jeg møde Astas navn. Hvorfor netop en mosrose? Det spurgte jeg selv Georg Brandes om en dag. Så sagde han, fordi en mosrose, det er den mest sjældne blandt roser. Den ligner ingen anden, heller ikke i duften. Og så åbner den sig næsten aldrig helt. Det er, som om kronbladene holder på en sidste hemmelighed. Billedet her er dem og Georg Brandes. Hvor stammer det fra? Det var i foråret 1914, hvor den store damper Fasterland løb af stablen i Hamburg. Og for at gyde olie på dønningerne efter den store Titanic-katastrofe, så mente man, der måtte gøres nogle særlige propaganda. Og så inviterede man kendte navne fra hele Europa, og Georg Brandes og jeg, vi repræsenterede Danmark. Men så kom jo krigen, og så bosatte jeg mig igen i København. Under krigen skiltes Urban Gaz og mine veje. Men straks da fredsklokkerne i 1918 lød, hentede Berlin mig tilbage. I mellemtiden var der sket meget store forandringer. Fordringerne til manuskript og instruktører var blevet helt anderledes. Og det første, som jeg spillede i, det blev Strindbergs Bråt og Bråt med Lubitsch som instruktør. Hvordan var Lubitsch? I min fremstilling af rollen blandede han sig overhovedet ikke. Men han understøttede hver scene med sin mesterlige teknik. For øvrigt var han en ganske udmærket personinstruktør. Han kunne få en voksfigur til at spille komedie, hvad vi for øvrigt har set. De skabte jo deres eget filmselskab i 1920, Artfilm. Ja, og det første jeg tog var Hamlet.
I 1921 optog jeg frøken Julie. Jeg spillede også i mellemtiden hos andre selskaber. For eksempel Lulu, Wedekind's Lulu, med Leopold Jesner som instruktør. Ja, det var Jesner, der skrev om dem. Hun er og bliver den største skuespillerinde, der nogensinde har vist sig på lærredet. Var de tilfreds med hans film? Jeg har aldrig været tilfreds. Hverken med mig selv, eller med de film, jeg spillede i. Men andre var mere end tilfredse. Apollinaire skrev, hun er alt. Hun er drankerens vision og den ensomme drøm. Hun lærer som en ung pige, der er lykkelig. Og hendes øjne kender til ting, der er så sarte og blufærdige, at der aldrig kommer et ord derom over hendes læber. Hun har en Yvette Gilberts eller og sirlighed som en japanerinde fra Utemaros berømte træsnit. Når havet lyser i Asta Nielsens øjne, knytter vi næverne. Og når hun slår øjenlågene op, er det stjernerne, der lyser. Var det talefilmen, der fik dem til at forlade filmen og vende tilbage til teatret? Ja, jeg synes, at når man skal teater, så gav teatret mig større kunstneriske muligheder. Men på grund af min danske accent, måtte jeg vælge en udlænding. Og derfor valgte jeg Sheldons Rita Cavallini. Det er en italiensk operasangerinde, som har gæstespil i Amerika og skal tage det med accent. Og det blev jo et nyt triumftog for den. Nå, jeg er præst, og publikum har altid forventet mig i udlandet. Og da begyndelsen var gået godt, så blev min næste rolle Kameldamen. Så fulgte Somerset Maughams lystspil Mrs. Stott. Så kom Ostrovskis Uvejr, Herr Lambertier, La Femme X. Henrik Ibsens Hedda Gabler. Hvad var så årsagen til, at de for anden gang forlod Berlin? Det var i 1937. Længere kunne jeg ikke holde nazismen ud. Det brændte alle broer bag mig, og siden har jeg ikke set Berlin. Men min hjemkomst, den blev jo en fortsat række af lediggang.
Og Johannes V. Jensen bebrejdede mig, og jeg sad med hænderne i skødet og opfordrede mig til at skrive mine erindringer. Og langt om længe så begyndte jeg, og det blev til den 10. muse. Og den udkom i 1945 hos Gyldendal. Og Johannes V. Jensen sagde efter at have læst manuskriptet, var det ikke blevet en berømt skuespillerinde, var det blevet en berømt forfatterinde. Ja. Og større ros kan man vist ikke få. Nej, det kan man ikke. Den 10. muse, den blev jo også en stor succes. Ja, det blev den. Den unge teaterpædagog og tegner, Paul Vermeer, han tegnede et yndigt omslag til den. Og det blev så 3. gang, at de fik succes i et nyt fag. Ja, men min lediggang fortsattes jo. Men så fik jeg den idé at gå tilbage til en meget gammel hobby, nemlig at lave billeder af stof, de såkaldte collager. Og det var en lykkelig tid for mig. Det var så morsomt at se blomster, mennesker, dyr blive til under ens hænder. Ja, jeg vågede mig sågar til selvportrætter. Det ene hænger her på det danske filmmuseum, og det andet hænger nede på det franske filmmuseum. Verden over var Asta Nielsen et yndet objekt for karikaturtegnere. Og hvordan føltes det nu, da de sidste gang kom hjem? Forbavsende. Ja, for de tænker vel på den modtagelse, man gav mig hjem. Ja. Men den gør vi bedst i at tie stille med. Nå, hovedsagen for mig var jo også, at jeg fra nu af fik lov at leve så nær sammen med de 2 mennesker, som havde betydet hele lykken i mit liv. Min datter og min søster. Og nu da det er fyldt 86, så har de jo hele deres succesrige liv at se tilbage på. Jeg tænker næsten aldrig tilbage på arbejdsårene. Jeg har jo altid vidst, at berømmelse, det var kun et ord skrevet i sand. Alt det strålende og glansfulde, som omverdenen tror er lykke, det er jo kun en ydre skal om den egentlige kerne. Og derind er ligegyldigt, hvilken hyldest jeg har fået, aldrig noget ind. Jeg har haft mange glæder i livet, men også mange sorger. Men den største af alle sorger blev det min alderdoms skæbne at bære. Måske er det ganske naturligt i min alder, at man hører til de efterlevende, men så helt alene.